tur. Så er det skarpt. Nej. Nej, det er sat ud i vejen, så. Mads. Hvor er vi på vej hen? Der er nok 6-7 meter her. Mads, prøv at holde ved. Prøv at holde ved. Prøv at give lidt mere gas. Bare lige lidt. Var det da godt? Nej, du skal ikke give så hårdt. Lige så stille. Kan man jo godt lege. Bare lige ryg. Ja. Du skal godt fra dig. Lidt mere, lidt mere. Nu er vi da snart. Nej, langt. Jeg kan godt sige snart. Hvem? Hvad? Vil du gerne sejle lidt nu? Den gør du selv her. Ikke så hårdt. Lige så stille. Jeg er godt sejt. Okay, lidt fart. Jeg kan ikke. Jeg skal snart stikke. Husk altid at holde ved rettet. Ikke så hurtigt tilbage. Prøv at give lidt mere gas. Sådan. Nej, mere endnu. Ja, sådan der. Han kan hurtigere. Jeg vil da ikke snart. Nå, om 5 minutter. Jeg vil godt sejle. Du kan sejle tilbage. Noget af vejen. Så vil jeg også sejle noget vejen. Så kan vi investere. Er vi der ikke? Men det var så der. Er vi der ikke? Selv vi er der endnu. Det er fint, jeg skal kaste med mine biler. Prøv at give lidt mere gas. Hold ved, Mads. Du skal ikke hjem. Noget af vejen. Så er det ikke min tur. Jo. Jamen, vi er jo der jo nu, jo. Kan man gå lige væk, lad se. Prøv lige at sejle sådan her, og så sejle ind her nu. Derhen af. Hen til golfbanen. Kan du ikke se golfbanen?
Nej. Ikke, og du må slet ikke give gas, når han står så. Eller han jo er. Sejl der, han er. Du skal sådan lige hen, og så sejle lige ind. Og så er der nogle sten der, han. Han er et stødhorn. Bare tryk ned på den der. Nedad. Ja, tryk. Nej, tryk på den. Nu. Ej, det er jeg lige. Det er også. Det er jeg lige på. Så er det motoren. Ja. Ja, det er ikke rigtig tungt. Jeg vil bare en speederbåd. Og jeg vil bare ret om motoren. Nu er vi ude i golfbanen. Prøv at der igen nu. Ikke i gas, du må ikke i gas. Kan se, der er nogen der?